navn er Jakob Brunsted. Jeg kommer fra konsortiet Midt i GUH, som er det rådgiverkonsortiet, som står for at tegne det nye hospital og sundhedsvidenskabelige fakultet. Min egen rolle er, at jeg er overordnet arkitektfaglig ansvarlig på projektet. Og den lille film, vi skal se nu, er i virkeligheden en skitse af, hvordan vi forestiller os mødet mellem de to store institutioner, Nyt Sund og Nyt UH, i en bygningskrop, som vi kalder koblingszonen. Vi starter lidt oppe i luften og flyver ned over letbanen, som man kan se sporene fra her. Så flyver vi videre hen over ringvejen, som løber hele vejen rundt om Nyt UH, og bevæger os nordpå op til hovedindgangen til koblingszonen, som er det sted, hvor Nyt UH og Nyt Sund mødes i en bygningsfigur. Koblingszonen det huser nogle meget udadvendte funktioner i anlægget. Store auditorier og undervisningsrum, som bruges både af studerende og personale. Derfor har det fået en særlig opmærksomhed i planen. Vi kommer ind igennem hovedindgangen til koblingszonen her og ser et rum i tre etager og panorerer rundt mod venstre og kigger ind i den del af bygningsfiguren, som kommer fra Nyt UH's side, som igen er et rum i tre etager, hvor vi udligner terrænforskellene mellem de to bygninger i nogle store trappeanlæg. Når vi kigger over på det, ser man en stor reol af rum nærmest, hvor på den anden side af dem kan man se gårdrum med træer og grønt i. Når vi kommer op fra toppen af trappen, ser man ind igennem de to store rum. Den næste lille film, vi skal se, det er et klip fra det, vi kalder vidensaksen, som er den nord-sydgående bygningsstruktur, som ligger i midten af anlægget, og som er nerve-ryggraden i Nyt UH's bygningsanlæg. Vi kigger her over på de undervisningsrum, færdighedslaboratorier, der hører til vidensaksen i Nyt UH, og bevæger os op ad trappen til første sagsplanen, som er det plan, som forbinder videre i bygningssystemet, videre op til koblingszonen og videre op til Nyt Sund og SDU mod nord. Vi ser igen, at det er et tredobbelt højt rum med undervisningsrum og kontor, rådgivningsfunktioner for forskningen. Forskningsrådgivningen Open hedder den. Og så kigger vi hen over den bygningsmæssige bro, som går hen over ringvejen. Og vi kigger her på alle færdighedslaboratorierne, der hører til Nyt UH. Og vi går tilbage på den bromæssige forbindelse hen over ringvejen og går forbi forskningsrådgivningen Open, som ligger her til højre, som er en kontorenhed, og kommer videre ned mod koblingszonen og det rum, som forbinder de to bygninger. Vi kigger mod nord, op langs med Nyt Sund her, og ser det slip, der er mellem Fredskoven over mod Fællesskoven hedder den, og videre op mod SDU. Så nu på venstre side, der har vi alle færdighedslaboratorierne og undervisningslokalerne, der hører til både Nyt Sund og Nyt UH i koblingszonen. Og vi går ned ad trapperne mod koblingszonens store ankomstrum og står stille her og drejer mod højre og ser ankomstrummet med de store auditorier, hvor der er et dagligt flow af 3-4.000 mennesker, som kommer ind af hovedindgangen til koblingszonen i det her punkt. Og før i den anden lille film, der kom vi ind under gangbroen her, og gangbroen ovenover, den har så forskellige opholdssteder for de studerende og personalet.